Hej. Hej. Er jeres mor hjemme? Ja, hun er i bad. Mor! Må vi komme indenfor? Der er nogen, der vil snakke med dig. Kommer nu. Mor! Ja, kom her. Kom. Op og se film, ikke? Undskyld, jeg ved det godt. Jeg svedte fuldstændig ud, og så var den punkteret. Eller den var ikke punkteret, men jeg troede, den var punkteret. Er du fuld? Lægger du kastiv rundt i vores ben? Slap dog af, altså. Så er det heller ikke færre. Hvad laver du op nu? Har du talt med Henning, Else? Nej, ikke siden jeg gik ud af gymnasiet, men der fik vi også en virkelig god snak. Stop lige en gang. Altså, Michael har selv givet mig lov til at låne den bil. Jeg fatter ikke, hvor du står og ligner en, der ser pissesur ud. Eller jeg står, hvor du ligner en... Du ved, hvad jeg mener. Jeg har en chance, der kommer lige om lidt. Michael er død.